Nå Emil, vi fik afsluttet vloggen lidt brat i går på det der fancy café-halløjser. Nu er det sgu dagen efter, ja. Og hvad er vi på vej hen for at gøre? Lege scooter, eller vi har rent faktisk lejet dem. Vi skal bare hente scooterne nu, og så skal vi lige tilbage på hotellet på tænder, og så skal vi ud på farmen. Det er fandme rigtigt. Og så måske... Hele turens højdepunkt formentlig. Det må man sige. Yes. Fandme i orden. Vi klipper til os på scooterne nu. Skidt til kameraet! Min den kører lidt som om den har en flat dæk. Det har den ikke. Det var meget godt. Milk. Minder det om noget, Emil? Er du klar, så laver vi flashback. Mælk. Smell the cow. Det er den der. Mælk. Mange aktiviteter i cowboy-stil. Smell the cow. Nu vil du få lov til mælkeaktivitet. Okay, vi er lidt forvirret. Vi havde forventet billede nummer 1, 2 og 3, men en snetiger, det virker ikke som det rigtige klima, på trods af at vi har fået jakke på. Ja, der er noget, der render rundt derovre. Det er dyr. Snetiger. Så. Cow milk G. Milk G. Milk. Hæft, det bliver godt det her, Emil. Ja. Det er ikke det, jeg forventer, vi skal se. Går den forkerte vej, hvis vi vil til milk. Og det er lige der. Milk. Sioux Military Vehicle Traditional Thai House. Take you for a ride on my big green tractor. We can go slow or make it go faster. Down through the woods and out to the pasture. Long as I'm with you, it really don't matter. Climb up in my lap and drive if you want to. Girl, you know you got me to hold on to. We can go to town, but baby, if you'd rather, I'll take you for a ride on my big green tractor. Det ligner helt på en John Deere. Ride my green tractor. Take you for a ride on my big green tractor. We can go slow or make it go faster. Down through the woods and out to the pasture. Long as I'm with you, it really don't matter. Woo! Hold kæft, det er smukt. Hvad gør han? Han brakpusser. Og der er køer i baggrunden. Så, morfar, er vi på farmen i Thailand. Og der går køer i flot landskab. Og en lille landmand, der kører og brakpusser herinde. Så er det som det skal være. We can turn on the lights and head back to the house. Or we can take another ride on my big green tractor. We can go slow. Kom nu. Hvad skal jeg gøre? Kør for helvede. Forbi mig. Okay. Ej, en hektisk. It's the cowboy station. In the drive, but you wouldn't get out. Dogs were all barking and wagging around. And I just laughed and said, Nå, der står Emil og venter på, at jeg kommer og betaler, for at han kan få lov til at mælke en ko. Er din finger varme, Emil? Er I klar til at mælke? Sæt mig i orden.
Så Emil, de vasker lige din ko for dig. Ja. Så den er klar så? Du skal lige være sikker på, at den filmer ordentligt. Ja. Du er sød. Det er du også. Og jeg vil bare gerne have mad. Filmer den? Det er godt. Det er et sødt øjeblik, det her. Og det er min ko, det her. Ja, skal jeg lige sige hej? Sige velkommen. Hej med dig. Jeg kan slet ikke huske, hvad det er bare den der pat der, som er bedst for jer. Det er den, der virkelig giver godt. Sorry. 30 baht, det kan jeg godt. Du skal overføde får. Ja. Can I feed the sheep? Feed the sheep. Okay. Yeah. Pen set. What? Just feed the baby sheep. Baby sheep. Baby sheep. Yeah. Milk. Yeah. One. Yeah. Just one. 30 baht. 30, yeah. Yep. Thank you. Det er jo i himlen her jo. Det er jo simpelthen søde. Der er der kaniner. Kommer der lige en video lige om lidt af grise og får os. Det er kraftedeme hyggeligt. Prøv at se, jeg skal lige over til køerne her. Spiser I blomsterne? Banditter. Hvad er nogen I er? Nå, over til fårene. Over til fårene. Får du i stedet for, fordi du er dygtig af? Tag det roligt. Ja, godt. Der var ikke mere til dig. Lidt til den brune. God lille sheep. Ja, du er for gammel. De er for gamle til at få mad. Godt, ven. Er det noget tom? Er den tom? Det var ikke mere til jer. Dygtig lille ven. Dygtig. Ej, fik jeg mælk på trøjen. Nej, den har jeg ikke set. Og du må ikke løbe. Nej. Du hygger dig, hva'? Det er da ikke tid til det. Hej, Emil, han har fundet grisene. Hold det. Det er baby. Og du står bare og kigger på. Du gør den igen. Op. Det er lidt creepy, du bare kigger her. God lille avler, hva'? Altså ikke den eneste, der er interesseret i... Satan! Et svin. Det skulle da en stor skinke, der er på den der. Filmer du? Ja. Du skal ikke et billede nu. Nej. Jeg har jo ikke taget et billede ind i... Jeg tager lige på Snap, så sender jeg lige til fam. Og hvad skal vi have? Vi skal have frisk mælk. Fra? Milk. Præcis. Two ice cream? Fresh milk and cookie cream. Can I have the same one? Thank you. Milk farm. Hello.
Okay. Thank you. Rabbit. Ah, Emil. Der stod The 12 Zodiac Animals. En stor satan. Det er sgu da flabet, var Emil? Den skal de have et billede af også, tror jeg. Vi har fundet vores tiger og løver og elefanter. Jeg tror også, der er noget dernede også. Tror du, der er nogen levende nogen? Ja, det tror jeg. Jeg tror, der er de der snelev, eller de der... Nå, jamen så må vi jo vende tilbage. Det tror jeg. Hvad er der derinde? En panda. Det er dem. Hvor er den henne? Over i hjørnet derovre. Jeg synes, det er lidt synd, at de ligger alene. Det er sgu også lidt sådan, ja. Og så er der en tiger derovre. Ja, den ligger... Øj. Den ligger bare og kigger på en. Jeg kan ikke så godt lide de alene. Øj, den er flot. Vi står ved tiger- og pandaburet. Og hvad er det, de står lige og kigger på? De kigger direkte over på en ko. Der står... Ja. Der er 10 meter, måske, imellem dem. Men de kan ikke få den. Jeg synes, det er synd for dig, tiger. Jeg synes simpelthen, det er for sindssygt, at de har den. Det er for, den kommer ud. Tror du ikke, det er for, de kommer ud? Ja, men det er fandme godt nok synd for dem. Hold da kæft. Så var jeg tæt på at flyve styrt. Nå Emil, nu er vi kommet væk fra Farm Chokchai, den kommercielle. Nu er vi skulle komme ud til en rigtig farm. Ja. Hvad siger du? De er godt nok mange. Køer? Ja, det er en stor bestand. Ja. Og så er de kalve derovre. Ja. Det er bygningen derovre. Der har vi også lige været over at kigge. Nu får de lige en video på snapperen. Alle de gamle derhjemme. Simpelthen. Nu blev det sgu aften lige pludselig, Emil. Det gjorde det. Nu har vi set 2 forskellige farme i dag. Nu skal vi ind og have noget god mad på Michelin-stjernet restaurant. Det bliver lækkert. Ja, det er sjovt det der. Someday I don't know how, I hope she'll hear my plea. Some way I don't know how, she'll bring her love to me. Dream lover until then I'll go. Der skal meget rig til. Nu har vi fået mad, Emil. Vi endte med at bestille det samme. Og det er absurd stærkt. Hvad så, Kasper? Jeg har jo givet op på mine... hvad hedder det? Det er stir-fried duck in bamboo shoot. Og så siger Kasper, han skal lige kæmpe sig igennem. Ja, det kan jeg godt se, du skal. Det er kraftedeme varmt, men det smager virkelig godt. Ja. Og vi kan ikke klage over udsigten i hvert fald. Jeg har lige bestilt en omgang kylling, fordi det kan jeg vel lige klare. Jeg tror, Emil, der er nogen, der har prøvet at lave en eller anden ond joke mod dig. Ja, for den er Jeg har to bidder af din. Og jeg er ved at fucking gå under. Og jeg nåede altså at spise næsten hele min. Jeg filmer det der dobbelthalløjser. Ja, fordi man kan jo se det på dig lige nu i hvert fald. Helt væk. Jeg er ved at græde lige nu. Det var godt nok forfærdeligt.
Hold da op, den rammer hårdt. Jeg har bestilt det her i stedet for. Ja, Emil han kapitulerede tidligere. Det forstår jeg sæt også med den der portion. Nå Emil, hvordan er kyllingen? Spicy? Nej, no spicy. No spice, please, no spice. No more spice, please. Så blev vi sgu færdige, selvom det ikke ligner det. Så er vi sgu begge to blevet mætte af det i hvert fald. Ja. Nu må vi se, what's the damage? Hvor meget tror du det bliver? Tænk på, det er Michelin-restaurant. Virkelig flot udsigt. Og vi har bestilt cirka 5 retter eller sådan noget. Jeg tror, det bliver 700 baht i dag. Ej, det bliver mere. Det bliver 900 baht. Ja. Det bliver 180 kroner i alt. Jeg tror, det bliver 200 lige ud. Danske kroner. Det er ikke billigt for en Michelin, hva'? Det er sat med billigt. Man kan faktisk se. Jeg skal lige zoome ind derovre. Så. Der. Der står der sgu Michelin 25. Nå Emil. 965. Det er 201 kroner. Det er jo okay. Ja, jeg synes sgu også, at for alt det her, så bliver det 100 kroner per mand. Og det er inklusive 2 øl og en Pepsi og 2 flasker vand og 5 retter. Nå, vi følte ikke, vi havde brugt nok penge, så nu er vi i 7-Eleven, inden vi går i seng. Og så skal Emil lige have sine kiks. Nå, anyway, Emil. Ja. Vi ses i toget i morgen. Nå Emil, det blev lidt kaotisk der til sidst, fordi at, jeg ikke lige tjekkede Google Maps. Men sådan det jo. Som I kan se, så er det Ayutthaya. Og vores tog kører nu. Smeltet? Go to where? Yeah, we are in the tuk-tuk area. I don't understand, sorry. We're right outside the station. Må vi få en room tour, Emil? Ja, det er det her. Det er rummet. Det er klart, det er bedre. Ja, der har vi det sidste, vi går på. Det er fint nok, det her. Bedre? Nå, det sidste var bedre. Ja. Enig. Ja. Det er piger på, og det er helt... Det er sgu da nice. Jeg kan godt lide det. Og her der har vi endda et lille låst skab til os. Og jeg tror, det var nogenlunde hosteltur. Nå Emil, vi er nået frem til hostelet. Og nu skal vi ud på boat cruise, som damen fortalte os. Afternoon, I have a boat trip. A boat go around the island and stop Tea Temple. Ja. Så Nu er vi lukket med på en boat trip. Sådan ja, det gik satme hurtigt. 5 sekunder inde i opholdet. Ja, men det er sgu også fair. 2 timer for 40 kroner per mand. Per time. Ja, 20 kroner per mand per time. Ja. Så 40 kroner i alt. Så 40 kroner i alt. Så er vi sgu ankommet. Se vores flotte båd. Ja. Er det foran? I don't know. Ja.ดอกผักกะแยงยามฟ้าแดงคำลงมาแอบเกียดจะนาร้องยามฟ้าห้องหวนเกียดโมเกียดพระคำเหมือนหมอลำพา Så Emil, første stop på sejlturen. Vi er nået til et tempel. Ja. Den er altså gigantisk, hvis folk ikke kan se det. Hæft, den er stor. It's a crazy Buddha. It's a crazy Buddha.
Så den største Buddha i hele Thailand, Emil. Ja. Den er satme stor. Så er vi nået til spot nummer 2, Emil. Okay, vi cutter til dig så. Spot nummer 2, Emil. And it's beautiful, majestic. Det er sgu både flot og majestic. Go. No entry, beware for dogs. Der er virkelig mange. Det er også derfor, der er så meget lort. Stakkels gutter, hva'? Det bliver bare lortet til hele tiden. Nej! Den passer. Den er leve. Den laver også pølse. Er det godt? Det er flot. Hvad er bedst? 1, 2 eller 3? Begge dele på hver deres måde. Nej, 1 og 2. 1 og 2 var flottest. Ja. Det her er den grimmeste. Det her er den grimmeste. Nej, 1 og 3 mener jeg. Det her er den grimmeste. Nå Emil, tror du jeg har fået nok billeder og videoer af det tempel der? Ja, jeg tror faktisk ikke, man kan få flere. Det er godt. Så må vi se, om der kommer flere, eller om det var det sidste. Det var det sidste der. Det tror jeg også, det er. Det var det. Jeg har spurgt. Okay, så ses vi tilbage på hostelet. Det er fandme flot. Det slutter vi sgu dagens vlog af på, Emil. Det er godt. Vi ses i morgen. Jeg ved godt, at dagen er over, men Kasper han har meget svært ved at lade være med at tage billeder af de flotte templer. Der er også så mange af dem, og de er så flotte. Løsriv dig. Nu! I will try.